Velkommen til den her What's in my mouth challenge. I ved vel alle sammen godt, hvad det går ud på, så ja. Hvis I ikke ved, hvad det går ud på, så bare se med, fordi vi overgår ikke forklare det lige nu. Ja, vi starter med Freja. Jo, det var bare... Ej, nu er jeg bange, hvis du skal bruge... Skal du bruge ske? Åben hånden. Det er sammen. Kan du gætte, hvad det er? Ketchup? Ja. Okay, hvad jeg er med? 3, 2, 1. Er det yoghurt? Hvilken yoghurt? Bær banan? Ja. Det er min yndlingsyoghurt. Hvad? Åben munden. Kan du gætte, hvad det er? Hamburger? Hvor er det dårligt? Det er i hvert fald noget, jeg kan lide. Spejepøs. Ja. Åben. Au! Magnet? Ja. Ej, det er det ikke. Åben munden. Jo, det er. Det er noget, du godt kan lide, tror jeg. Folkeskolen. Ja. Nej. Vi lægger kursen ned. Bid. Hvad var det? Han syltede af gud. Og luk. Ja. Er det hamburger? Jeg kan ikke sige noget. Skinke? Ej, hvad fuck er det? Det er saltkød. Jeg kommer til at give Pui en lussing, der er en god kamera. Okay, jeg vil synge det, kan jeg godt mærke. Ej, for helvede. Luk. Det er min mors yndlingschips. Chips. Det er all in. Hej folks, og tak fordi I så med i den her video.